Hej, mit navn er Chris. Velkommen til Ocean Dives YouTube-kanal. Dagens afsnit handler omkring, hvordan du vedligeholder dit udstyr. For nu har du brugt en masse penge på at købe dit dykkergrej, og du skal selvfølgelig sørge for at holde det ved lige, og det er der flere årsager til. Den ene årsag er jo, at du har brugt en forfærdelig masse penge på det. Så du vil jo gerne sørge for, at det holder i så lang tid som overhovedet muligt. Og den anden årsag er, at du vil også gerne sørge for, at det virker hver gang, du er ude og bruge det, og i øvrigt lugter godt og er rent, og ikke giver dig for eksempel hudirritation eller noget lignende. En af de ting, du skal være opmærksom på, det er, at i den her verden findes der to typer mennesker. Der findes dem, der tisser i våddragten og praler af det, og der findes dem, der tisser i våddragten og siger, at de aldrig har gjort det, og vi andre kan så lugte, at det har de gjort. Når du har været i vandet en gang imellem, du kan også svede i den, hvis det er sommer og alle de der ting. Så når du en gang imellem er i vandet med din våddragt, så gør dig selv den tjeneste at bruge noget shampoo, som du skyller dragten i. Og der er lidt forskel på, hvad for noget shampoo du køber, om du skal lade det sidde ind i dragten, eller om du skal skylle det ud igen bagefter. Men du tager simpelthen en spand, eller din taske, eller hvad du nu gør, fylder den godt op med vand, giver det et skud med noget shampoo som det her, eller noget af det andet, der er ude på markedet, den her er god, og skyller din dragt godt igennem og sørger for, at du får fjernet den der stank af enten tis, sved eller lignende ting. Det kommer simpelthen bare til at lugte efterhånden, du har brugt det. Din BCD. Når du har trykket ind på din knap på din BCD, og der ikke er mere luft ned i BCD'en, som kan holde vandet ude, jamen så siver der vand ind i BCD'en. Så det første, du skal gøre, det er, at du sørger for at få det der vand ud af BCD'en, og det har din instruktør på dit grundkursus forhåbentlig garanteret vist dig, hvordan du gør. Hvis du er tvivl om det, så kontakt os. Så kan du med fordel bruge noget shampoo ind i din BCD en gang imellem. Og det er fordi, at ligegyldigt hvordan du vælger at vende og dreje det, jamen, så kommer der jo noget algeopblomstring derinde i. Der danner sig nogle små ting ned i den her BCD, eller store ting. Og sørg for at få skyllet ud en gang imellem. Væsket den godt indvendigt, så den holder længere. Så den blære, der ligesom holder på luften og skal være lufttæt, den bliver ved med at være det. Så er der noget omkring noget maintenance også her. Hvis du skal smøre nogle af dine o-ringe, noget lignende ting, så kan du bruge noget silikonspray. Du kan også med fordel bruge det på dine slanger. Så efter du har vasket din våddragt, så er der flere forskellige muligheder, og din BCD for den sags skyld også, så er der flere forskellige muligheder for, hvordan du kan hænge det op. Du kan sagtens gøre det med en almindelig bøjle derhjemme. Det eneste, du skal love mig, det er, at hvis det er til din våddragt, det er noget lidt tungere våddragt, eller bare en tynd våddragt for den sags skyld også, lad nu være med at tage en bøjle, som du har fået ned på renseriet, ud, de der helt små, tynde metalbøjler. For det, der sker, det er, at du får to fede fingre, der lige peger op i hver sin side af den derude, fordi våddragten er simpelthen for tung, og du misformer våddragten, hvis du gør det. Vi har naturligvis også en specialdesignet lækker bøjle fra Skopro, der gør det samme for dig. Men bare lov mig i hvert fald, at du sørger for, at du får det, der er en lille smule bred bøjle dernede, sådan at du ikke får lavet hakker i din våddragt, for det udlægger sig din våddragt usandsynligt meget hurtigere, end hvis du ikke gør det. Din BCD, der har du en designet BCD-bøjle til den her. Den er selvfølgelig med de her tutter på her, så BCD'en ikke falder af. Det vi andre gør, det er, at vi enten skruer regulatoren ind i her, eller også så lægger vi den bare henover stille og roligt. Så har du dine støvler og dine handsker og eventuelt din hætte, dine finner også. Det du med fordel kan gøre, det er, at du kan simpelthen tage hælremmen på dine finner, lægge den ud over her på hver sin side, så tager du dine støvler, brud, og lægger ud over os. Sørg for, at spidsen af dine støvler vender opad, fordi hvis ikke den gør det, så skal du jo huske, at neopren den er vandtæt. Så hvis spidsen af dine støvler den vender nedad, så lover jeg, at der lægger vand ned i den. Sørg for, at spidsen vender opad, så drainer den jo vandet stille og roligt ud af den. Hen i her, der lægger du dine handsker på, og så kan du hænge din maske hen over os, hvis du har lyst til det. Og så har du stort set alt det andet samlet på én bøjle. Sidst men ikke mindst, i forhold til vedligeholdelse eller maintenance af dit dykkeudstyr, få dig et fornuftigt o-ringskit, som du har til at lægge. Der er simpelthen en stribe af forskellige o-ring nede i det her. Der er stort set alle de o-ring, du skal bruge i løbet af de næste 10 år eller noget lignende, samlet i sådan en boks som det her. Og så kan man også købe et lille stykke værktøj her, hvor man kan pille noget o-ring ud med. Man kan skrue på nogle af de forskellige ting, man skal skrue på. Om det er noget must have eller ej, det skal jeg ikke kunne sige. Det kan være en fin ting at have med, hvis man... Den dag, man skal bruge den, så er den god at have. Den dag, du ikke skal bruge den, jamen, så er den jo ikke så vigtig. Så det var en lille smule omkring vedligeholdelse af dit udstyr. Sørg for at få det skyllet godt igennem. Sørg for at få brugt noget shampoo, lad os sige hver anden gang i hvert fald, som en tommelfingerregel. Få nogle gode bøjler, enten nogle af de designede til formålet, eller i hvert fald nogle andre bøjler, som sørger for, at dit udstyr det hænger godt, så det kan blive taget ordentligt godt igennem, og at du får fjernet den grimme lugt ind i det, og dine ting hænger generelt bare på en god og sikker måde derhjemme. Hvis du er tvivl om, hvordan alle de her ting de skal bruges, eller noget pris eller noget lignende, så er du altid velkommen til at henvende dig til butikken. Jeg glæder mig til at se dig på nettet eller i butikken. Vi snakkes ved. Ha' det rigtig godt. Hej hej.